Jeg skal lave kanapéer. 2 slags. De kan bruges til velkomstsnacks eller til forret. Den ene kanapé bliver med hjertesalat og asiatisk marineret laks. Og den anden bliver med halloumiost og jordbær. Starter med laksen. Det her det er ganske almindelig røget laks. Hvis man har lyst, kan man også bruge gravet laks. Der er 200 gram her. Og det skal faktisk bare skæres i tynde strimler. Til marinaden skal jeg bruge saften fra 1 lime. Så skal jeg bruge 1 teskefuld æbleeddike. Så skal jeg bruge 1 teskefuld fiskesauce. Jeg skal bruge 1 teskefuld honning. Det må meget gerne være akacehonning, det behøver ikke være blomsterhonning. Skal det røres rundt til honningen er opløst. Skal jeg bruge 1 rød chili. Den skal hakkes. Den chili, jeg bruger her, er ikke specielt stærk, så derfor så vælger jeg at komme kernerne i også. Det skal bare hakkes groft. Så tager jeg lidt koriander, sådan en lille håndfuld, og hakker groft. Bryder man sig ikke om koriander, kan det undlades. Ned med det. Så mangler vi bare at komme laksen i. Umiddelbart virker det ikke så meget marinade til så meget laks, men jeg ønsker ikke, at laksen skal være fuldstændig gennemvædet af marinaden, fordi så får man problemer, når man skal spise kanapéerne senere. Så skal det bare på køl, indtil vi skal bruge det. Mens vi venter på, at laksen marinerer, så starter jeg på den næste kanapé, som bliver med halloumi og jordbær. Halloumi er en varmefast ost, som består af gedemælk, fåremælk og komælk. Den smelter ikke, når man steger den. Det er ikke alle supermarkeder, der har den, men de fleste grønhandler har den. Osten skal skæres ud i 1/2 cm tykkelse. Den går lidt i stykker, det gør ikke så meget. Så en varm pande med lidt olie. Det gør ikke så meget stykkerne at gå i stykker. De skal alligevel deles til sidst. Osten får ikke så meget farve, når man laver det på en pande. Hvis man ønsker sådan en grillet overflade, en mørkere overflade, så vil jeg anbefale, at man enten bruger en grillpande, eller man griller det. Mens det steger færdigt, ordner jeg lige jordbærne. Nu har de her jordbær en pæn størrelse, så jeg vælger bare at halvere dem. Så tror jeg, at osten er færdig. Den skal ikke have så lang tid, den skal bare have 5 minutter cirka. Vi lader det lige køle 3-4 minutter, inden vi anretter det. Så er der bare tilbage at anrette kanapéerne. Jordbær oven på et stykke halloumiost og en pind i. Og et stykke basilikum. Og til sidst så vil jeg lige dryppe lidt balsamico over. Jordbær og balsamico går rigtig godt sammen. Og et ordentligt drys friskværnet peber. Måske et lille dryp olivenolie også vil være godt. Nu mangler bare at anrette den sidste kanapé med hjertesalat og asiatisk marineret laks. Det er vigtigt, når man anretter laksen, at man ikke får så meget af marinaden med, fordi det er lidt irriterende, når man tager sådan en salatblad, og det løber ud med væske.
Så vi drypper lige godt af her. Og så i midten af bladet. Så laver jeg en hvidløgscreme, som skal oven på laksen. Og til den vil jeg bruge 2 spiseskefulde creme fraiche. 18% eller derover. Det nytter ikke noget i det her tilfælde, at man køber noget med en lavere fedtprocent. Det bliver simpelthen for flydende. Så kommer jeg 1 teskefuld citron i. 1 fed hvidløg, presset eller revet. En lille smule salt. Og frisk færnet peber. Skal det bare røres rundt. Og en teskefuld på hver. Jeg pynter lige med lidt chili og lidt frisk koriander. Og det var 2 slags canapéer. En med jordbær og halloumi, og en med hjertesalat og asiatisk marineret laks.